Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Som I kan se, er jeg i dag blevet lidt rigere, end jeg var i min sidste video. Og jeg har nu 272.000 kroner. Det er jo helt sindssygt. Nå, men i dag skal vi renovere min base fra en farmer base til en storage base. Jeg håber, I vil se med, fordi den bliver episk, venner. Tro mig. Okay, altså, jeg tror bare, vi skal i gang med at renovere den. Men det, jeg hader ved det, er, at jeg har haft den her base i lidt tid nu. Og jeg har altså gået mig rigtig tæt ved den. Jeg tror bare, vi skal gå i gang med at renovere den. Og det her, det kommer til at gå ondt. Tid til at smadre det hele. Jeg har bygget der med mine egne hænder, bro. Det var ikke helt andet, jeg fandt. Jeg tror faktisk bare, vi blokerer det rundt om der. Altså, jeg har bygget det her for lidt tid siden, og det har virkelig tjent mig rigtig mange penge. Jeg tror, det har været en del af at tjene mig sådan. Jeg tror, det har tjent mig sådan 200.000, den her base. Så jeg tror, at godt I kan forstå, hvor meget jeg godt kan lide den her base. Men ja, den har bare været igennem meget og sådan noget, hvis jeg egentlig kan sige det. Men ja. Jeg kommer nok til at savne den her base. Men vi laver heldigvis en storage base, på grund af, jeg har et par ting nu. Har endda et par, mini-bugdal, sæt der. Har endda et par ting fra Guards, har jeg nogle bukser. Mini-bugdal, sæt der. Mini-bugdal skal seriøst blive værre til at dø, bro. Du dør for meget, mini-bugdal, just saying. Hvis du ser der, mini-bugdal, jeg owner dig, bro. Nå, lad os få os en bucket mere. Okay, jeg har for en eller anden grund. Nu jeg tror, jeg gør sådan der. Perfekt. Nå, lad os bare pakke alt det der væk. Så som I kan se, så har jeg gulerødder, eller jeg har haft gulerødder på den ene etage. Og potatoes på den anden etage. Som er faktisk virkelig fint for mig. Okay, mand, der er meget plads i sådan en her celle. Jeg har faktisk altid troet, den var meget mindre, på grund af, at jeg har gjort den så lille. Det er faktisk vildt nok, hvor stor den er. Nå, men lige nu, altså jeg smadrer jo bare alt. Det er det faktisk ikke lige den mest spændende ting. Altså, jeg har lidt meget kul. Jeg så faktisk et lille sneak peek inde på Discorden, at der var et eller andet med, at man kunne give kul for point. Så jeg håber, at det her kul kommer til at hjælpe mig på vejen hen mod det. Nå. Jeg synes da bare, at vi skal starte transformationen nu. Guardsen har ikke rigtig noget at se, har de? Nej. Lad os få lidt oak logs. Vent, jeg skal lige placere den hernede. Jeg skal bare lige have lavet en masse af chests. Det var ikke særlig mange chests. Det er fint. Jeg skal bare have en masse lige nu. Chris Gaming dræbte sig selv. Nej, Chris. Sad fast i mit eget gulv. Interessant. Hvorfor havde jeg egentlig nogensinde dem der? Jeg havde ikke engang brug for dem. Sjovt. Det er faktisk ekstremt lille, min base, nu når jeg tænker over det. Eller ikke sådan lille. Sådan. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Lad os få taget alting ud af mine barrels, og så lad os bare få taget det hele. Mini-bugdal! Nej, hvor er mini-bugdal? Jeg hater ikke på mini-bugdal. Jeg lader være med at hate på der mini-bugdal. Hvis du ser den her, så bare vid, at jeg owner dig. Lad os smide alt det her mini-bugdal noget deroppe. Lad os faktisk bare smide det hele væk lige nu. Jeg skal bare lige have det i nogle chests, imens vi venter. Nå. Men grunden til, at jeg gør den her transformation nu, det er faktisk, at jeg har faktisk ikke rigtig brug for flere penge. Jeg tror, at jeg kunne overleve på serveren rimelig længe uden penge. Og så, jeg tror snart, at jeg vil begynde at lave en anden slags content. Altså selvfølgelig content på PvPMC, fordi det er bare den bedste server, ikke? Men I ved, sådan, måske prøver jeg at ansøge som guard.
Vi ser. Måske kan jeg få overtalt Stabs til, at jeg ikke skal betale 200 kroner. Stabs, hvis du ser der, please, jeg vil godt være guard. Yeah. Please, Stabs, jeg vil godt være guard. Gør mig guard. Jeg beder. Jeg går på mine knæ og beder for dig. På stream. Ej, jeg laver sjov. Det vil jeg ikke gøre. Men Stabs, jeg beder. Holy guacamole. Jeg har faktisk nemlig meget. Jeg har mere, end jeg troede, jeg ville have. Jeg troede overhovedet ikke, jeg ville have så meget her. Men I guess jeg er bare rimelig rig. Og hvis der er nogen vagter, der ser det her. Jeg har ikke noget ulovligt. Det her, det er faktisk fake vagter. Hvis I ser det her, der er det faktisk fake ting. De er overhovedet ikke ægte. Det er bare sådan noget, jeg har købt, fordi jeg prøver at se bad ud, men det er bare fuldstændig fake vagter. Ikke tro på mig, hvis der ikke tro på nogen, hvis der er nogen, der siger noget andet, at det ikke er fake eller sådan noget. Det er 100% ægte. Palle! Palle! Nu under jeg også Palle, okay. Vent. Jeg tror ikke engang, vi kommer til at have nok plads. Jeg tror, vi skal have flere chests. Vent, har jeg ikke et par herinde? Vent, man ikke har nogen chests herinde. Jeg har vitterligt ikke en eneste. Jeg føler, jeg havde nogle chests herinde her den anden dag. Åbenbart ikke. Irriterende. Nå. Jeg tror faktisk snart, vi har alt transporteret. Jeg havde sådan intet i de fleste af de her barrels. Lad os se. 2 shovels der. Okay. Nå, jeg kul. Og så var der også dernede. Okay, lad os bare smide. Hvor er plads? Jeg har ikke mere plads. Nej, vi er ude af plads. Okay, der kan vi få det der ind. Okay, der er bare ikke plads til kullet. Skal vi tage at smide noget ud? Men hvad gør vi? Nej, hvad gør vi faktisk? Okay. Jeg tror, jeg ved, hvad vi skal. Vi skal have en økse her. Slash feed. Til min... Nej, ikke minerne. Det var det, jeg sagde, da jeg minede 9000 blocks. Det var en lang video, og jeg sad endda op til 3. Det var ikke peak af den her channel. Jeg synes bare, at vi skal løbe over til træerne. Jeg har ikke engang brug for, jeg har brug for sådan en dobbelt chest mere. Og så har jeg det hele. Eller bare en normal chest, ikke? Jeg tror bare, skal jeg bare tage en dobbelt chest? Så. Hvad? Okay. Det var en dobbelt chest. Ej, det er altså virkelig også dumt, at jeg ikke havde 4 stykker træ mere. Fordi jeg brugte dem alle sammen på pinden. Skal jeg slå ham her? Skal jeg slå ham her? Eller sjov? Eller sjov? Nå. Okay. Lad os se. Hvis du ser det her, så skriv i kommentarer. Nej, der er ingen, der skriver kommentarer alligevel. Lige skriv kommentarer. What the fuck, Minibjørk? Jeg bliver kogt! Nå ja, jeg har beef med ham her. Det glemte jeg at sige til jer. Nej. Ja, jeg har kinda beef med Minibjørk. Ja. Det der, det var... Det ville ikke være særlig godt, hvis jeg døde der. Fordi jeg kan faktisk rigtig godt lide den her øks. Okay, det var den sidste. Hvor smed jeg alt det der? Der... Er der noget, vi mangler? Udover... Nå ja, jeg havde det her op, det glemte jeg. Det kan jeg faktisk lige få solgt. Ej, ved du hvad? Det skal nok gå. Okay, hvad det er, så kan vi nemlig begynde at smadre ting. Vi kan begynde at smadre barrels nu. Okay, lad os se. Ligner det ikke til jer, at vi har det hele? Vent. No. Okay, så når vi har den her, så har vi det hele. Yay! Jeg er så glad. Okay, nu har vi det hele. Så er det bare tid til at smadre alt det der. Har vi noget sharpness 2? Nej, efficiency 2 der. Lækkert.
Han var sådan, kan jeg finde noget ulovligt derinde? Nej. Jeg har gemt alt det ulovlige, bare roligt. Hvad så, Minibugdal? Prøv at se, de kan ikke finde noget ulovligt. Nå. Men han gav mig bare nogle af mine barrels. Tak. Okay. Okay, vi har faktisk søde vagter på. Hvad sker der? Alright. Vi har søde og freaky vagter på. Perfekt. Tror I, at han ved, at vi laver en video? Det skal nok gå. Det skal nok gå. Altså, jeg tror, det var min teammate, som der sad der. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg kan ikke lide det her design, der er blevet lavet. Godt. Så skal vi bare smadre den og... Faktisk lækker nok armor. Nej, jeg tror, jeg smadrer det der. Der er plads til gearsets nogle steder. Jeg burde have en torch et eller andet sted. Der er noget, vi ikke har en torch et eller andet sted. Der. Okay, vent, så nu tager jeg de der to der. Det er dem der. Så er jeg nok plads der. Sådan. Vi har fået alt overført ind i de her chests. Og nu skal vi have masser af chests til bare at stå. Som vi skal have alle vores ting til at ligge i. Oh my god, jeg troede lige ham der, han skulle til at dræbe mig. Nej, det er Flexi. Mig og Flexi er chill. Håber jeg. Skal jeg spørge Flexi? Okay, nu er jeg i min base, fordi lige nu så er det ikke lidt sikkert. Og vent, der spørger Flexi, om vi er chill, når det er. Jeg spørger. Flexi. Og se om han faktisk svarer mig. Eller om han bare fuldstændig ignorerer mig. Ja. Ja, vi besties. Westies. Han arbejder her. Upsis. Nå, men lad os bare få placeret alle de her chests. Vil du jump? Reply. Okay. Okay, så vi havde faktisk brug for lidt flere... Vi havde faktisk brug for lidt flere chests, end jeg havde troet, vi skulle bruge. Lad os bare lige få en dør placeret. Alright, bro vil bare gerne jump. Renovere... vent, jeg skal lige... /reply. Renovere lige min base. Okay. Altså, jeg ved ikke, om I har set det, men just saying, jeg er blevet nummer 5 på solguld top. Det grund af, at jeg fik min ven til bare sådan at grind for mig, så jeg give mig alt den solguld, fordi han ikke rigtig spiller på serveren. Men ja, ej, bare roligt, det gjorde jeg ikke. Bare roligt. Alle admins, det gjorde jeg ikke. Bare roligt. Jeg grindede alle mine, jeg tror det var 12.000 solguld. Det var fordi, at jeg var den eneste på her tidligere, da der kom reset. Så... ikke meget at sige til det. Wait, jeg vil gerne have den. Nå. Det ser ud til, at vi skal have mere. Det der, det er 8, 16, det er 32 på en række. Nej, 16 her. 48 stykker 3 på en række. 1, 2, 3, 4, 5, 6 rækker vil jeg gerne have. Så er det 48 gange 6. Det ved jeg ikke, om jeg kan i hovedet. Er det ikke bare 240 plus 48? 240 plus 48 er... noget, jeg ikke kan regne ud. 288 stykker 3, og så skal jeg dividere 288 med 4.
22, det er 72 stykker træ. 72 stykker træ. Så skal jeg minus 4, 4, 4, 4, 4. Det er 4, 8, 12, 16. Nej, 4, 8, 12, 16, 20, 24. Så det er sådan 50 stykker træ. Ja, lad os bare prøve 50 stykker, det skal nok gå. Okay, så vi minede for lidt træ, er det sikkert at sige. Så nu går vi bare over og miner lidt mere træ. Oh god, det er Firehawk. Det er Firehawk. Teabag. Er den der boss-titel ikke sådan rimelig sej? Hvad synes I? Den kostede 160 kroner, 165 kroner eller et eller andet. Bomberklart. Steps, jeg vil have mine penge tilbage. Jeg laver sjov. Sjov. Det er faktisk en donation. Nej, jeg laver sjov, chat. Jeg håber, jeg kan presse ham for vagt. Så skal det nok gå. Nå, men hvis jeg bliver vagt, så skal jeg nok skynde mig at opdatere jer ved at lave en super fed video. Selvom der nok går 1 eller 2 dage, før den kommer ud. Så må I faktisk hoppe ind på serveren lige nu alle sammen. Kig ned i deskriptionen. Eller hop ind på spil.pvpmc.dk. Bedste server at spille på. Det må jeg give dem. Jeg elsker at spille på den her server. Og det tror jeg faktisk også, I vil. Join PvPMC lige nu. Spil.pvpmc, det står også i deskriptionen. Port på Bedrock. Jeg tror ikke engang, man kan spille på Bedrock. Sorry til jer Bedrock-spillere. Man kan desværre ikke spille på Bedrock. Desværre. Undskyld. Men ja. Jeg vil join lige nu, hvis jeg var jer. Så kan I faktisk også finde ud af, om jeg er blevet vagt i sekundet på grund af, jeg har ikke noget liv, så jeg sidder rimelig meget bare og spiller herinde hele dagen. Så ja, I finder nok ud af det bare i sekundet, I joiner. Altså, jeg fik faktisk aldrig at vide af Flixi, om de var besties westies. Er Flixi egentlig på? En Flixi er ikke engang på. Pinligt. Okay. Alle skal bare lade som om de ikke så det. Kongkloks, lad som om du ikke så det. Hvem er det derinde? Hvem er det? Nå, det er nok bare Sluffy. Sluffy 6924. Meget smukt navn. Det må jeg give ham. Det er et ekstremt smukt navn. Nå. Tid til at lave... chest. Hvorfor laver jeg chest? 25 chest. Hvordan får jeg et uligetal chest? Det er ikke vigtigt. Okay. Ikke smart. Okay. Jeg skal bare lige få placeret alt det der. Okay, jeg skal også have en masse skilte nu, når jeg tænker over det. Jeg har 3 signs. Jeg har brug for 1000 gange flere signs end det. Kunne det bare kinda smide alt ind i de der 3? Ja, jeg tror bare, jeg tager alt og smider den. Lad os prøve at have noget ikke så ulovligt, hvis der er nogen gas, der går forbi. Okay, vi smider bare det hele ind i dem her. Okay. Okay. Men jeg har meget, jeg bare sådan skal lægge væk hele tiden. Det er faktisk vildt, hvor meget jeg har grindet den her server. Nå. Hvad er der andet at lave i livet, end at grinde PvPMC? Altså, hvad er meningen med livet?
hvad vil meningen med livet være? Sådan, hvis man skulle tænke på noget realistisk, hvad vil man tro meningen med sådan? Hvad vil man tro, at mennesker var bragt ind i den her verden for at gøre? Sådan, hvad er meningen med det hele? Burde jeg bare stoppe Jap og lave et timelapse af mig, som der sådan transfer det herovre i den anden kiste? Det burde jeg nok gøre, men det gør jeg ikke, fordi I skal høre mine tanker på, hvad meningen med livet er. Nej, men sådan. Hvad vil meningen med livet teoretisk set være? Nogle folk vil nok sige noget kedeligt som sådan, få så mange penge, som du kan, eller et eller andet, ikke? Jeg tror ikke, det er det, der er meningen med livet. Meningen med livet må være noget specielt. Fordi mennesker, det er jo specielt, at mennesker er kommet ind i den her verden. Så må meningen med livet også være noget specielt. Forstår I? Det vil jeg ikke vide. Fordi der er alligevel ingen, der kommenterer på mine videoer. Men ja. Meningen med livet må være et eller andet spændende. Et eller andet vildt. Som der er bare ingen, der havde set komme. Forstår I? Bare sådan mind-blowing ting, ikke? Det er bare sådan, alle bare sådan jaw-dropping, ikke? Sådan, hvem havde set komme, at det var meningen med livet? Sådan. Okay, så enten så er det noget, der giver mening. Sådan jaw-dropping giver mening, ikke? Så enten så er det sådan, spis så mange burger på McDonald's, som du kan. Det var ikke den, der giver mening. Eller så er det noget, som der giver mening, forstår I? Sådan. Udforsk så meget af verden, end du kan, før du dør. Det vil give god mening, at det var meningen med livet, ikke? Sådan at udforsk det, som der er blevet givet til os, når vi blev bunget til den her jord. Det føler jeg vil være en vild sådan mening med livet. Fordi det vil sådan give mening, alle vil forstå det sådan. Alle vil gerne ud og se verden. Eller, jeg ved ikke om alle vil ud og se verden, men mange vil gerne ud og se verden. Og se alle vidunderne. Altså, der er jo lavet de der 7 vidundere, eller hvad man kalder det, ikke? Men sådan, jeg er lidt for meget. Jeg føler, at folk, som der ser den her, bliver træt, fordi jeg japper så meget. Ja. Pointen af det hele. Jeg ved ikke, hvad meningen af livet er. Men enten så er det noget dumt, eller så er det noget, som os mennesker har indset alt for sent. Nej, men goddamn. World War 3 på vej. Jeg tror ikke, det var det meningen med verden, at vi skulle have 3 verdenskrige. På 300 år, på 300 år, bro. Jeg tror ikke, det var det, han ville have i mening. Jeg tror ikke, at det er det, som ham, som der skabte den her jord. Jeg er ikke kristen, vel, men jeg tror, at det... Jeg tror ikke, det var det, som ham, der skabte jorden, havde i sådan tankerne, at det skulle være. Nå, jeg skal kigge herop. Nå, efter min lange snak omkring, hvad jeg tror meningen med livet er, så er vi kommet til konklusionen, at ingen af os ved det. Der er ingen, der nogensinde kommer til at vide, hvad meningen med livet er. Folk kan bare gætte. Og nu har vi faktisk fået overført alle tingene igennem alt mit jap af, hvad meningen med livet er. Nå. Lad os tage alle de her chests, og lad os få dem placeret. Nok vi har til 6 egentlig. Der. Okay. Skulle vi også have nogen her? Tror jeg faktisk, vi skulle. Har vi nogle furnaces? Vi har en der, og så har vi noget cobblestone et eller andet sted, hvor jeg gætter på. Der. Okay, lad os bare lige få lavet et par sådan. Sådan der. Og så gad jeg gerne have... Altså, jeg har ikke planlagt det her design. Nu siger jeg det bare lige. Det er sådan en idé, jeg får lige nu. Just saying. Lad os få... Har nogle lanterns. For jeg håber, at jeg har nogle, fordi de vil faktisk være rimelig flotte. Ja. Sådan til lys, forstår I?
Jeg vil gerne lave flere. Hvordan tror jeg, man laver dem? Det nok at være et eller andet med torches. Og jeg tror, det var et eller andet med iron nuggets. Jeg ved det faktisk ikke helt. Måske... Lad os prøve at gætte. Måske er det sådan lidt ligesom sådan at lave en chest. Og så 2 af dem der imellem. Det var det. Lover. Det der, det var faktisk bare noget, jeg kom op med på stedet, at det virkede. Så bare lige for det der. Hvorfor har jeg bare en chest til at lægge? Oh my god, jeg har så mange chests lige nu. Og jeg mangler hvor mange? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jeg mangler 11 chests. Som også vil være 44 stykker 3, som også vil være 11 slugs. Om jeg gider at gå hen og hente 11 logs? Nej, det kan I bide jer selv i tungen på, jeg ikke gider. Men om jeg skal løbe hen og hente 11 logs? Ja, det skal jeg. Det er sådan ikke engang et valg, jeg har på det tidspunkt. Det er sådan, jeg skal. Nå, lad os gå over og få 11 stykker logs. Jeg føler, at den her video begynder at blive lidt lang. Jeg føler, at jeg har recordet i sådan 41 minutter. Uden at stoppe. Men jeg er faktisk så snart færdig med at renovere min nye base. Nu mangler jeg bare at sætte alle tingene på plads, imens I lytter på mig. Ja. Ja. Nu er vi her. Det sted, hvor jeg manglede 11 log. Hvorfor tog jeg egentlig den, hvis jeg alligevel havde en Iron Axe på mig? Det er lige meget. Der. 11, perfekt. Okay, det er en vagt, det er fint. Vagten troede, at det var en spiller. Nej, hvem var det? Det var enten Kongtox eller Minibugdal. Hvem af dem tror er så dumme, at de tror, at NPC'en er en spiller? Nej. Er vi kun 5 på? Vi topper altid spillere, når der er, Hvorfor er Firehawk efter mig? Prøv Firehawk lige at dræbe mig. Hate fra Firehawk, dog. Burde jeg lave et eller andet episk med basen? Hvad så, Fire? Nej. Kan du gå ud? Bro, jeg har ikke noget lovligt. Du. Nej, gå! Gå! Jeg caps på. Han begyndte at kigge i min chest, bro! Hvad nu, hvis jeg havde noget lovligt? Nej, det er heldigt, at han ikke kiggede i dem her. Det er heldigt, at han ikke kiggede i dem der. Nej, close call. Firehawk, kan du smutte med dig? Ej, du er ikke seriøst. Jeg er så dum. Jeg tog alt for lidt. Der. Okay. Altså. Så endelig lægger du til mig. Der er nok nogen, der ikke så særlig lækkert ud, så lad os bare tage. Men vi tager bare det, som der er brugt lidt. Lad os få fat på noget armor. Okay. Chestplate, ja. 2 par bukser, jeg mangler en helmet og et par bukser. Ja, skal jeg have 2 af dem. Perfekt. Yes. Så vi kommer til at stille dem der, så de sådan næsten kan ses. Okay. Lad os få alt hans ting på. Lad os få en chest der. Jeg føler det så bedre ud, hvis jeg gjorde.
Hvor blev den af? Sikkede den lige min armerstand. Okay. Jeg fik den tilbage. Jeg tror lige min armerstand var blevet sikket. Altså lige... Jeg hader noget det der, det sker. Okay. Så bare lige få alt der på. Ja, det der ser godt ud. Så står den bare og kigger. Det der, det er koldt. Det der, det er faktisk koldt. Det der, det er faktisk koldt. Og se. Noget træ. Nej, jeg har ikke noget træ. Okay. Nå. Alt jeg har brug for lige nu, det er 8, 16, 48, som er 16, 48. Det er... Okay, vent, jeg er dum. Du har glemt det. Det er 12. Lad os gå ud og få de sidste 12 stykker. Det er faktisk... Altså, hvis jeg bare havde minet en masse første gang, så havde jeg ikke haft brug for alt det her. Som er lidt irriterende at tænke over, ikke? Men det er fint nok. Det skal nok gå. Nu har vi snart transformeret vores base. Og så skal jeg bare blive ved med at fylde den med kits. Jeg gad faktisk så gerne have 2 Minecraft-accounts, som siger det bare. Og grunden til, at jeg så gerne vil have 2 Minecraft-accounts, ikke 12, 2, det er på grund af, hvis jeg havde 2 Minecraft-accounts, så kunne jeg have en, hvor jeg var... hvor det var, at jeg var en prison. Og så var der en, hvor jeg måske kunne aftale om til at gøre mig vagt. Hvis det er, at han ville være så sød og gøre mig det. Men ja, jeg gad gerne have 2 accounts, fordi det virker bare lækkert på mange servere. Og det er jeg også i gang med at spare op til lige nu. Men ellers så må jeg bare gemme det i min vens base. Fordi jeg har en ven, som jeg også har fået til at spille det på den her server. Så ellers må jeg bare gemme alle mine lækre ting i min vens base. Indtil at jeg får en til Minecraft-account selvfølgelig. Som kommer nok til at tage lidt tid. Så jeg skal tage og overtale ham til at hoppe på hver eneste sekund. Og så skal jeg også til at passe på en masse ting, sådan for eksempel hvis han er på ferie og sådan noget. Som er lidt crazy, men ja. Yeah. Okay, jeg er klar til, at vi endelig gør basen færdig efter 8 år. Så er vi færdige. Men jeg har meget plads til at lægge ting. Det er det jo vildt. Jeg har fyldt hele tingen. Der ligger et lys. Perfekte storage room. Opsige cellen. Det tror jeg. Jeg misklikkede på at opsige min celle. Hvad laver jeg? Hvad laver jeg? Jeg er den dummeste fyr. Nå, så gik vi ned til 269.000. Faktisk. Perfekt tal vi er på lige nu. 269.000, ikke 59, 69.000, bliver det noget bedre. Hvad nu hvis jeg beholder alt mit sådan vagtarmer inde i dem der? Ja, det gør jeg. Tak, Mini-Bugdal. Så lige gør det der. Jeg tror ikke, jeg har mere... Nej. En økse af Mini-Bugdal. Et sværd af Mini-Bugdal. En bue af Mini-Bugdal. Fordi jeg har ikke rigtig så mange ting til fra guards lige nu, så jeg kan godt bare smide dem der i, indtil jeg får flere ting fra guards. Jeg tror, jeg har tjekket alt det her. Det har jeg. Så skal jeg begynde at tjekke det her. Okay, Palle. Okay, 2 stykker fra Palle. Er Palle blevet dropped? Og det tror jeg var alt, jeg havde af guards ting. Men I kan se, jeg har virkelig alt for meget lige nu.
Der skal nok komme mere senere. Jeg tror, jeg kommer til at... Burde jeg sortere det sammen med jer? Jeg ved ikke, om I gider at kigge på mig og sortere det. Så jeg tror faktisk... Eller, ved I hvad? Nu får I lige en Nu får I lige en timelapse af mig, som der sorterer alle de her ting. Der er ikke noget der. Alle de her ting kommer jeg til at sortere. Det får I en lille timelapse. Chat, jeg tror ikke, jeg burde lave timelapsen endnu. Yes, så. Der. Og så har jeg brug for... Der. Kan vi lave timelapsen egentlig? Så det er fordi, jeg kommer til at bruge for... Science. Lige nu har vi 3. Så jeg er rimelig sikker på, at vi kan have 6 science. Det skal nok gå. Okay. I får en timelapse af mig, som der sorterer det her. Og så er jeg tilbage lige efter det. Ses efter.
Så er vi endelig færdige med at sortere alle tingene. Det tog lidt tid, men vi fik gjort det, som I kan se. Alt er på plads. Jeg har endda stadig en masse fri plads til, hvis jeg nogensinde kommer til at skulle bruge noget andet. Det her, det var noget hårdt arbejde. Godt, det var alt for i dag. Vi fik simpelthen renoveret basen super fint og sorteret alt. Jeg synes, det var en fin video igen, men I kan lade mig vide, hvad I synes nede i kommentarerne. Jeg håber, I har en fantastisk dag, og ses en anden gang.